Inden du ser den her video, så lyden den er meget høj, så du kan skrue lidt ned, hvis du vil. Der står jeg udenfor på altanen, og det er fordi de andre de bare sidder og ser YouTube, så jeg gider ikke lige at have, at det forstyrrer den her video. Men bare sige, det her det er dag 2, og jeg står her om aftenen, når dagen den er gået. Men i snidvideoen, her der kommer lige nogle klip, der kommer lige et klip, der vi spiser morgenmad. Og i går, da jeg lavede den der, det der roomtour, så nåede jeg ikke rigtig at se stuen, så der kommer også lige nogle billeder af stuen, og så går vi ellers bare i gang med dagen. Det var bare det, jeg ville sige. Så nyd den her video, og så håber I vil se med i morgen. Hej! Kommer der også lige nogle klip fra huset udefra, fordi det er sådan en kæmpe træhus. Det vil jeg bare lige gerne vise jer. Så det kommer også lige her. Nu har vi fået spist morgenmad, og nu sidder jeg herude i bilen, fordi vi skal snart køre igen. Jeg ved det er godt, at vi lige kører mange steder hen, men det er fordi, at mine fætre, og så rent faktisk min anden fætter, han kører med os, og så er vi her indtil lørdag aften. Så nu skal vi bare køre hen på et eller andet hotel. Jeg skal lige spørge min far, hvad navnet det nu er. Det kommer til at stå lige der. Men der kører vi hen nu. Hej. Så kan det være, at jeg har min fætter med her, og jeg censurerer hans ansigt, og han er med. Men I'm always the king. Det igen, når man kan ikke lige gøre det så godt, så jeg sætter bare sådan en stor sort kasse ind i hans ansigt. Det skal I bare lige vide, når han er på. For eksempel som her, så kommer der sådan en sort kasse. Det er så dumt, men nu har vi så muligvis fundet et supermarked. Jeg ved egentlig ikke, om det er et indkøbscenter, eller det er et supermarked, eller det er et eller andet shoppingcenter. Men jeg tror, vi skal bare have noget mad nu. Jeg tror, vi kan finde et eller andet derinde, så jeg optager måske, hvis vi finder noget. Vi fandt ikke rigtig sådan noget mad, men vi... luncher. Ja. Går vi over luncher? Nu skal vi ind og spise på noget, der hedder Max. Jeg ved ikke lige, hvad det er, men nu ser vi bare, hvordan maden den er. Så har vi fået yoghurtmilkshake og burger. Og det har jeg også. Og pomfritter og salat og masser af dejlige te. Nam, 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 nam. Så er vi kommet frem til hotelværelset, og der er Carl Emil og hans ansigt slører. Men herude, der er der en god udsigt, og jeg har fået plads her. Sådan en seng, man bare slår ned, og så er der fjernsyn, og der er sådan en stol og noget, og her sidder Janne og laver et eller andet. Derovre er Carl Emil igen, og selvfølgelig bliver hans ansigt sløret. Og der er en seng til Janne, en seng til Carl Emil, og en seng til far. Og der er døren, hvor man kommer ind, og herude er toilettet, og her hænger man jakker, og så er der ikke mere. Jo, så er alle vores ting. Men vi skal i svømmehallen lige om lidt. Og så opdaterer jeg bare, nej, jeg må ikke filme med svømmehallen. Måske på vej ind. Så vi ses. Så er vi færdige med svømmehallen, og nu skal vi have noget mad. Vi går på værelset først, og så går vi hen på restauranten. Så vi ses derhen. Så løber man bare her. Og vi bor i 233. Dang, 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 dang.